Det skulle helst blive det. Ja. Det er sikkert en fordel, jo. Der er mange gode spillere med den række. Ja, der er. Og så er dem med vinderen af to, han ikke er vild med at spille mod. Men altså, du ved, sådan er det jo. Med det her. Så. Nå, men er god kamp her. Jo, tak skal du have. Godt, Lunde.
klar. Thank you.
det er fint, så kan jeg også nok spille lidt mere med at gøre det.